hvor han ligger på det se. Ej, skal han virkelig til at gå? Ja. Han skulle aldrig sådan noget til mig, det er mega nederen. Han sætter kun hjerter og kysmål til dig, men ikke til mig. Kan han ikke være bekendt? Det var en fed fest i går, hva'? Det var hyggeligt. Mega fedt, jeg dansede og var Louis og ved at kysse med ham. Ej, det var så god. Fuck, jeg var fuld. Det var jeg også. Jeg fik drukket lidt for meget. Ej, prøv lige at se de der loser, de sidder bare og tjekker deres bøger og sidder bare og kloge over alt muligt. Det er lige til at brække taber. Taber på det. Det er helt sindssygt. Ej, prøv lige at se den der trøje, den er mega fed, den kunne jeg godt tænke mig. Synes du? Ja, kan du se den? Er den ikke mega fed? Jeg kan godt lide bukser. Ej, de er også fede. Sådan militærbukser, jeg kan. Ja, og skoene, de er altså bare hotte. Ja. Vi er med til vores ultrafede fest. Ej, seriøst, holder I en fest? Ja. Okay. Tak. Ej, vi holder fest. Det er i hvert fald ikke en kedelig time. Det var helt sindssygt. Og nørderne, de fik bare lært en masse jo. Fordi... Hey, den der fest der, den kan vi da egentlig godt tage til. Ja, Ja, og bare komme og drikke alt Vi kan sodavand. drikke sodavand. Ja, Så så skide igen. Ja, og spise alle popcorn og tipsene. Ja. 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 Men vi kunne have stemt, der var nogle lækre fyre. Det kan være, at han Om inviterede det nogle var, andre. jeg tror sgu da ikke, der kommer flere til den fest. Nej, det ved man sgu da. Hvem gider lige det, var? Ej, men hallo. Ja. Og der kommer andre til den fest, eller også? Jeg tror, nogen fra parallelklassen af, og så kan det også være, at nogen fra andre skoler, der kommer med ved det helt. Fordi de kender jo rigtig mange af alle mulige folk. Alle mulige andre nørder også jo. Ja. Men jeg ved det ikke. Jeg håber, hvis fald Louis kommer. Det bliver i hvert fald en rigtig fed fest. Ja. Især hvis de kommer. Ja. Det gør det. Har du husket mig? Ja. Ja, ja. Skal vi se. Turn all the lights on. Turn all the lights on. Hej. Tak. Put your hands up if you're going hard. Det går. Det er en fed festival. Ja, mega. Jeg tror, Ole, hun kunne virkelig danse. Kommer ikke herover så? Ej, kommer ikke herover. Jo. Ej, det var faktisk en hyggelig fest i går. Ja. Mange tak. Det var dejligt.